Hej, velkommen til nyhederne, dagens nyheder. Vi springer hurtigt frem. Der er en mand ved navn Olaf, som blev fundet på en ø. Han var meldt savnet efter, i omkring 2 måneder. Og man har så fundet ud af, at han har faktisk overlevet på en ø helt for sig selv, efter han var i en tragisk flystyrt. Og han har overlevet på cirka den der ø, der som sagt 2 måneder, som ligger syd for New Zealand. Og vi har så været så heldige at få Olaf herhen og skaffe et interview med ham. Så det kommer lige her. Hej Olaf. Goddag. Jeg er glad for, at du gerne vil komme i dag til det her interview. Mange tak. Jeg ved, at du har mistet din familie til et meget, meget brutalt flystyrt. Hvordan har livet været efter ulykken? Det er simpelthen gået ned ad bakke. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Ja. Mine 2 børn og min kone. På Jensens Bøfhus kan du lige nu spise 1000 ben med coleslaw, valgfri kartofler og sovs for kun 149. Vi ses på Jensens til 1000 ben. Eller lidt færre kan måske også gøre det. Så er vi tilbage igen efter en lille kort pause her, og så vil jeg kunne stille dig et par spørgsmål. Hvordan har dit liv været efter tragedien? Jamen, det er gået ned ad bakke. Jeg har mistet min kone og mine 2 børn. Og mit arbejde er jo så også forsvundet. Jeg har haft det egentlig meget fint før det her flystyrt, og det var meningen, at vi skulle på ferie nede i New Zealand, og så så gik det ned ad bakke og ned i en ø. Okay. Hvad arbejdede du som før ulykken? Jeg arbejdede som bankdirektør. Hvordan er din tilstand så efter det flystyrtet, eller under flystyrtet? Han er meget rørt. Det er et meget, meget følsomt emne. Altså under flystyrtet var jeg okay. Ja. Men efter var jeg sådan lidt fucked. Det kan jeg godt forestille mig. En brækket arm og selvfølgelig total mental nedsmeltning. Ja. Der havde ingenting. Så du føler dig meget sådan efterladt nu. Du har ikke så meget tilbage. Jeg har ingenting. Og før den her episode, der havde du mange gode ting. En familie, et godt job osv. Ja. Ja, det er okay, helt fair. Ja. Og hvordan har du så tænkt at ligesom begribe fremtiden her? Jeg tænkte mig at spørge Gud. Ja. Jeg tænkte mig at spørge Gud, og så giver han mig en vej frem. Og så skal jeg nok tage den vej, og så skal jeg nok så skal jeg nok finde en ny kone og 4 børn. Det er perfekt. Så siger vi tak fordi I gad at lytte med, og nu kommer I tilbage til vores radiovært, Louis. Det var en rigtig rørende historie her for Olaf af. I måneskyldig, så måske selv bliver lidt rørt af. Men vi er alle sammen mennesker, vi har alle sammen følelser. Men vi bliver desværre nødt til at hurtigt rykke videre, for der er ikke så længe tilbage af nyhederne. Der er en 16-årig dreng kaldt Christian Ådal. Han styrtede på cykel. Undskyld, jeg bliver simpelthen så rørt lige nu. Han styrtede foran klosterkirken på sin cykel. Og han må desværre få amputeret begge sine ben og sin ene lillefinger.